Vi er faktisk blevet ret glade for, at ærlighed er begyndt at sprede sig lidt på fjernsyn. Ja. Faktisk er fænomenet begyndt at hedde en Jesper Steinmetz. Jesper, bare et hurtigt spørgsmål. Hvad er det med Arktis, som amerikanerne vil frem til? Det aner jeg ikke, for at blive et svar skyldig. Sådan må det være. Det aner jeg ikke. Dejligt befriende, ikke? Det er en rimelig form for ærlighed, kan man sige. Ja, og det er sgu meget dejligt befriende. Udover det, så vil jeg sige, når man nu ser, han optræder over for Washington og andre steder i USA, ikke? Han virker som en mand, der er utroligt glad for at være der. Ja, det tror jeg. Er det ikke rigtigt? Nå, men der er andre, man kan nævne. Jeg kan ikke lige finde på nogle navne, der har noget at gøre med alderen. Men som virker som om, de er på arbejde. Han virker som om, han er en mand, der godt kan lide at være i USA. Ja. Og det er da også en form for ærlighed. Lige præcis.